ellers slår jeg flik-flok. Stik mig en tur, og ellers slår jeg flik-flok i Arlersjord. There's my buddy Rab. I'll come for backup. No. Not yet. Don Johnson som Strømer. I want to make sure I'm right. I en rolle, som vi kender ham. I et miljø, der er barskt og brutalt. What's the matter, hon? Taking a sick day. Følg med i DR2's nye krimiserie. Og se Don Johnson som Nash Bridges. Alle hverdage 17:30. Første gang på tirsdag. Godmorgen, Christel. Fuck, godmorgen, mand. Jeg har haft den vildeste nat. Mødte en total hottie, der hed Benny. Han kørte den sygeste tyrolerstil. Benny, han kunne jotle. Og så påstod han havde alle pladerne af ham der DJ Ötzi, mand. Total nuttet. Med seler og lederhosen. Muligt, det tænder mig helt sindssygt, mand. Når folk både har talent og samtidig har et vildt cool look, mand. Han havde sådan en lille grøn hat med fjer i. Total cute. Det gav jeg med blæs. Som tak for at kunne jotle så sejt. Michael? Ja, Astrid. Det er slut, Michael. Hvad taler vi om? Godmorgen, Danmark. Det skal du altså ikke. Vores forhold. Jeg flytter. Mit navn er Michael Wulff. Jeg er tv-vært. Jeg vil gerne lave det mest intelligente program nogensinde. På grund af nedskæringer er jeg tvunget til at sende direkte fra et studie bygget midt i min egen lejlighed. Eller min og min kæreste Astrids lejlighed. Min redaktion består af 2 unge talenter, Gert Bo og Christel. Min underbo Gunnar Friis kommer tit forbi og vil meget gerne give en hånd med. I dag skal der optages et program ind i den der stue. Der skal laves et perfekt show, som hedder Wulffs Magasin. Jeg gider ikke længere komme i anden række. Hvilken række kunne du godt tænke dig at komme i? Haha, det var sjovt sagt. Altså, vi har jo opbygget et dejligt liv sammen. Jeg forstår slet ikke, hvad der er problemet. Et liv, Michael. Du har et tv-studie midt i vores stue. Og du lytter heller aldrig til, hvad jeg siger. Jeg vidste slet ikke, at du har sagt noget. Vi har heller aldrig sex sammen. Ja, jeg kommer nu. Astrid, hvad var det der? Du har allerede mødt en fyr. Du dropper geniet her, så går der 1 sekund, så er du i gang med et eller andet. Har du bestilt en anden trækkerdreng fra Nigeria? Hey Astrid, ved du hvad, du skulle til at prøve en af de der nærmænd der. Selvom det kan være lidt usundt for skrevet, ikke? Og gå direkte fra en smøl som muligt, og så til et stort motherfucker dunkende lem, mand. Så skal du snuppe en mulat som en blød mellemvej. Tag ham der Remy, ham kan jeg varmt anbefale, mand. Det er en taxa. En taxa, der skal transportere dig hjem til et eller andet nukkabrunt knæppedyr. Astrid, hør nu her. Mulle er blevet sinket. Total nice, mand. Jeg skal nok lære dig nogle tricks, der gør tøserne drive våde i fjerpen, ikke? Du skal have gang i fiseletten på nogle pure unge slots, mand. Nej, jeg skal ikke. Jeg havde også det ord fiseletten. Det lyder som om, man har kombineret en vagina med en tartelet. Mona Michelle, hun har faktisk engang prøvet det, ikke? Det var sådan en total hottie mand for Omro, der tændte helt vildt på hendes tissekone. Fyldt tyrannen med studet hønsekød, mand. Ja, Tino Stille, det er vildt ulækkert at høre om det der. Hej Astrid, hvorfor tager du ikke telefonen? Jeg vil bare sige, at jeg synes, du skal komme tilbage igen, og jeg er bare din lille fnubidu, bumbibi. Godt, vi starter fra begyndelsen. Mulle, Crystals regel number 1, ikke? Du skal sørge for altid at være meget ældre end dem, du ligger inde på, ikke? Du er 47, det vil sige, du går efter dem på 12, ikke? Nej, jeg skal ikke møde nogen nye. Jeg har Astrid, hende skal jeg bare tilbage igen. Du skal da nyde livet som single, Mulle, mand. Du skal ud og skrælle nogle teens, de knaller skide godt, mand. De er jo for unge til at vide, hvad der er sygt og hvad der er helt normalt. Så kan du udnytte dem helt uden de ved det. Tino Stille med det der. Crystals regel nummer 2, ikke? Drik dem stive. Kvinder, de gider kun at knalde, hvis de har en undskyldning bagefter. Jeg kan slet ikke klare sådan noget single-liv der. Jeg hader at gå i byen, og nej, det går slet ikke. Skal du bare købe en breezer til dem, så tror de, du er helt vildt rig. Du er lavet til at bruge for det, wanker-nerd. Hej Astrid, det er mig igen. Hvorfor tager du ikke telefonen? Vi skal snakke sammen omkring alle vores problemer, og komme hjem igen, så kan vi rigtig ligge en nusse, ikke? Så ring til mig, ikke fnubidu? Mulle, jeg skal nok skaffe en dame til dig, ikke? Nej, det tror jeg faktisk ikke, du skal. Jeg har faktisk en veninde, hun har kun 2 pløkker i kæften. Jeg ved ikke, om hun kan se mere. Hun fik engang knaldet en pæl ind i øjet af en elsker fra en bodega. Jeg er ikke interesseret. Jeg tror faktisk, du har en chance hos hende. Hun er ikke vildt kredsen. Hør engang. Jeg vil
bare gerne være sammen med Astrid. Skal jeg lære dig, hvad der gør Astrid og alle andre kvinder drivvåde i fjerden? Nej, det tror jeg ikke, du skal. Dirty talk, Wolf. Dirty talk? Dirty talk, mand. Godmorgen, Gilbo. Godmorgen, Gunnar. Nå, er du klar til endnu en dag i vores stolte nation? Hvad taler du om, Gunnar? Der er mange mennesker, som ikke er heldige at være danske ligesom os. Som ikke er heldige at have det rødhvide blod strømmende i årene. Det er sådan op på loftet. Der har jeg samlet en masse ting, som skal afsted. Jeg har fået en stor lastbil til at komme, og så kører alle tingene direkte ned til Afghanistan. Jeg redder verden med udgangspunkt fra Afghanistan. Synes du ikke, det er vigtigt, at vi hjælper Afghanistan? Jo, så hjælper du mig op på loftet. Okay, redaktionsmøde. Gert Bo, kan du lige åbne døren? Ja. Du holder kæft. Hvad laver du her, Nick, din fucking weirdo? Christel, hvem er den mand? Jeg hedder Nick O.O. Madsen, og jeg er kørelærer. Det er så min gamle kørelærer, som stalker mig. Stalker Nick, mand. Og jeg er kommet her, fordi at her er et vidunder. Og det er dig, Christel. Har du forfulgt mig hertil, mand? Jeg har fulgt dig, ja. Jeg har nydt dig, ja. I flere døgn har jeg betragtet dig på afstand. Jeg har ikke spist, jeg har ikke sovet. Men hvor har jeg nydt dig? Hvor har jeg nydt dig? Du holder din kæft! Altså, hvorfor helvede dukker du op her, mand? Har du ikke travlt med at blive tvangsindlagt? Christel, vi er nødt til at tale sammen. Om vores fremtid. Christel, jeg ved godt, at jeg før i tiden har været meget direkte. Direkte, mand. Du kravlede af mit vindue midt om natten og tog tøjet af. Christel, jeg blev grebet af en stemning. En stemning, der rasede i mit hjerte. Du holder din kæft! Prøv, jeg gider ikke have noget med dig at gøre, mand. Du er min fucking kørelærer. Jeg vil hellere knalde med en ølkusk, mand, eller en marist. Mutantwanker. Undskyld, det er ikke for at blande mig i jeres private ting og sager. Kærlighed, det er utrolig vigtigt, og derfor synes jeg, I skal snakke sammen omkring jeres ting, og det skal I gøre bagefter. Man skal ikke være ond over for en mand i krise. Tak skal du have, kammerat. Du får lige mit kort. Det kan du prøve at se en gang. Der står der, at jeg hedder Nick O.O. Madsen, og jeg er... Hvad skal du være særlig opmærksom på her? Kørelærer. Nick O.O. Madsen. Nick O.O. Madsen. O.O. O.O. Madsen. Du holder din kæft! Og hvad helvede har du tænkt dig, Wulf, mand? Manden er en freaking psycho. En hver mand fortjener en chance. Nå, godt. Vi skal i gang med redaktionsmøde. Nå, dog. Goddag. Nick O.O. Madsen. Ja, Gunnar Friis. Du kan se, at jeg er kørelærer. Okay. Det var også sådan, jeg mødte Christel. Hun var min elev. Du kender Christel? Christel? Er du vild med Christel? Nej, hey. Der er ikke nogen eller noget, der kommer imellem mig og Christel. Kan du forstå det? Ja, hey. Ja. Christel, hun er min. Det er i dag, det sker. Jeg har tænkt mig at ansøge min elskedes hånd i ægteskab. Og du er fri til Christel i dag? Det tror jeg, Gert Bo, han bliver ked af. Han holder meget af hende. Har jeg en konkurrent? Gert Bo, han arbejder her ligesom Christel. Han har jo ikke meget her i livet. Han har en pony, der hedder Rumle. Og så har han Christel. Han er en hestedreng. En rigtig lille hestedreng. Det er lige præcis, hvad Gert Bo er. En hestedreng. Ved du hvad, jeg er i gang ovenpå. Jeg er ved at tømme loft. En hestedreng. Jeg vil være mere opmærksom, mindre egoistisk, og jeg vil også være mere kropslig og alt det der, som du efterlyser. Så ring til mig, var lille bubidu. Kom nu. Hej. Det er mega kedelige beskeder, mand. Det skulle da derfor, hun ikke ringer tilbage, Wulle. Du skal tale dirty talk. Dirty talk. Ja, kællinger, de elsker, når du taler grimt til dem, mand. De er vilde med bad boys. Astrid og alle andre kvinder. Om de vil indrømme det eller ej, mand. De elsker bad boys. Nå, okay. Så kom med et eksempel. Skal jeg lære dig at tale grimt? Et enkelt eksempel. Okay. Du er Astrid, og så er jeg dig, ikke? Hvad så, Astrid? Skal du have en stor fed pik ned i kæften, til du ørler? Nej, siger Astrid. Der findes Oxford Universitetet, Cambridge, Harvard. Og 5 sekunder. Standby, Michael. Ja.
findes Oxford Universitetet, Cambridge, Harvard, Niels Bohr Instituttet. Lige nu sidder alle professorerne ved disse institutioner og kigger på dette program, for her kan de lære noget. Velkommen til Wulffs Magasin. Der er ingen tid at spilde, der sker konstant noget ude i verden, så lad os starte med en update. Her kommer de seneste nyheder. Igennem en årrække har Helle Thorning-Schmidt uhyre effektivt kørt Socialdemokratiet i sænk. Nu vil hun danne et helt nyt parti. Med et eneste formål, nemlig at bevise, at det er muligt at have 0 medlemmer og alligevel formå at skabe tilbagegang. Danske filosofer strejker. Filosoferne er utilfredse med, at de i løbet af et helt liv kun får lov til at opleve en lille bitte smule indsigt i altings sammenhæng. Vi kræver mere vished, siger deres talsmand. Indtil det sker, nægter filosofer landet over at tænke. Samfundet som helhed har på ingen måde været påvirket af denne aktion. Fra et samlet dansk folketing kommer nu en kollektiv udmelding. Man vil indføre nul-tolerance-politik. Det er set før i enkeltsager, men nu skal det være generelt. Målet er et samfund med 100% intolerance. I fremtiden vil det blive anset for strafbart at være fordomsfri og have et åbent sind. Det var seneste nyt. Er det dig, der er hestedrengen? Er det dig, der er vild med min dame? Er du besat af Christels booty? Jeg synes, at hun er pæn. Har du den her? Nej. Har du den her? Nej. Den her? Eller den her? Nej, for de her minder er skabt af min telelinse. Jeg er vild med Christ, og hvis der er noget, der kommer om på tværs, så kan jeg godt finde på at forvolde stor fysisk skade. Jeg siger jo ikke, at jeg vil sparke dig i dit ansigt. Nej. Men på den anden side, så siger jeg heller ikke, at jeg vil ikke sparke dig. Intet skal komme imellem mig og min Christel. Det er Bo, jeg skal lige... Gider du tage kassen der? I dagens program ser vi på popkultur. På det platte, det folkelige, det populære, på den kulturelle frityre. Ting som tv-serien Glamour, Fede Finder, Funny Boys, Cheese-dippers, pruttepuder og Se og Hør. Hvorfor er disse fænomener så elskede? Vi lægger ud med et indslag. Mit navn det er Gert Bo Zachariasen, og i dag der skal vi tale om noget, som hedder popkultur, også kaldet populærkultur. Og der er det vigtigste inden for den kultur at være smuk. Man skal have et flot og præsentabelt udseende. Du skal ned og være lækker. Jeg skal være den smukkeste mand i hele verden. Du skal tage dit tøj af, og så derefter så lægger du dig op på briksen. Så kommer der lige lidt damp. Sådan en varm damp med essentielle olier, så den dufter godt. Hvad er det? Det er for lige at fugte din hud, inden jeg giver dig maske på. Sådan en fastelavnsmaske? Den er lavet på avocadosmør og tea tree oil. Jeg har aldrig været klædt ud som avocado før. Er du så sikker på, at jeg bliver den smukkeste mand i verden nogensinde? Det er Michael Wulff. Kom indenfor. Goddag. Goddag. Michael. Mira. Velkommen til. Tak. Kom indenfor her og sæt dig herned. Det, der sker nu, det er, at jeg går ind. Vi er allerede begyndt at sende, og lige om lidt, der præsenterer jeg dig, og så kommer du ud, og så foretager vi interview. Det er super. Godt, fint. Godt, ja. Fnuld og gøj. Det er mig. Ikke lille 5 sekunder. Nå, jeg skal på lige om lidt. Jeg lægger på. Jeg ringer til dig igen. Eller så ring til mig, please. Hej. 5, 4. Så er Gert Bo blevet smuk. Jeg er den smukkeste mand i verden. Helt grøn som en avocado. Lige så smuk som en brød. Vi skal nu tage imod ugens gæst her i Wulffs Magasin. Hun er en kendis, og hun er en kvinde, og hun er en person, som ofte deltager ved glamourøse begivenheder. Her kommer Mira Wanting. Goddag, Mira. Goddag. Velkommen. Tak skal du have. Vi skal sidde hernede. Loftet her buner af dejlige danske ting, som vi kan berige den tredje verden med. Ikke? Nu prøver vi at sortere, så laver vi en bunk til Afghanistan og en lille bunk til det, vi beholder selv. Det kan vi godt få brug for. Denne her til gengæld, den kan de få. Den vil udgøre en ganske udmærket lænestol på de breddegrader. Hvad er det? Det er en kongeværdig. De er vant til at sidde på gulvet, så det er rent luksus for dem. Vi beholder det, der er her i. Det er danske bunken, den der. Hele kassen? Ja. Der er også sådan en fin stol, de kunne få. Den er måske bedre. Nej, til gengæld. Et dejligt stykke dansk rockwool kunne udgøre det for en sofa. Er det ikke sådan noget glasuld? Jo, dejligt dansk produkt. Jakken her ryger til Afghanistan. Er det min jakke? Er du blevet så fin på den, at du ikke kan undvære noget? Nej, kunne vi ikke give dem noget af det her i stedet? Nej, Afghanistan. Så har jeg ikke nogen jakke? Nej, fint. Okay.
Hvis I har et problem i jeres parforhold, og det samtidig står i avisen, at det er et problem, så gør det vel problemet større end det kan man sige, ja. Mia, det er ikke for at, kan man sige, afspore interviewet eller noget som helst, men jeg vil lige foretage et opkald. Nu? Ja. Ja. Okay. Hej Astrid, det er mig igen. Jeg vil bare gerne lige fortælle dig, at jeg synes, du skal komme hjem igen, og så i aften så vil jeg gerne massere dig og være din lille nubi-dubi. Nubi. Så Astrid, vil du ikke nok ringe til mig? Ring. Hun synes ikke, at jeg er en særlig god kæreste. Okay. Jeg håber, at I finder ud af det i hvert fald. Ja, det håber jeg også. Tak for i dag, ikke? Hej, Wolf. Hej. Wolf, du er på igen om 30 sekunder. Tror du, de bliver glade for min jakke? Ja. Sådan en ulækker jakke. Den vil bringe lykke derude. Du skal huske på, mange af de ting, som vi herhjemme anser for som skrald og affald, det er dernede i den del af verden ren luksusvare. Det vidste jeg slet ikke. Mennesker elsker at snage. De elsker de pinagtige skandaler. Hvorfor gør de det? Svaret er enkelt. Mennesker er små biller, der svælger i andres ulykke. Men nu skal vi lige have et indslag. Richard Wolf har sendt mig ud for at lave et indslag om popkultur, som jeg har fundet ud af et andet ord for alt, hvad der er her nice. Vi snakker Paradise Hotel, vi snakker 2900 Happiness og ringetoner, som er den forsvedigste form for musik, der nogensinde er lavet, mand. Selvfølgelig er der nogle retardos, som ikke synes alt det her, det er fint nok. Derfor er jeg taget ud til hovedkvarteret for finkultur, nemlig Kunstmuseet Luciana. Kunst, det er jo crap. Kunstnere, det er jo sådan nogle nørder, der godt kan lide at sidde på caféer med deres små, tynde homocigaretter og store firkantede briller, der fylder hele kraniet, mand. De tror, det de laver, det påvirker og ændrer verden. Nu skal jeg fortælle jer, hvad der påvirker verden. Paris Hilton, mand. Det eneste Paris, hun skal gøre, det er at flashe sin velduftende kødkalender, så doner alle. Sådan er det bare nødt. Brian Mikkelsen er en lidt for tyk dreng, der bliver ved med at kaste penge efter de der kunstnere. Stop det, mongollers unge mand. Hvorfor skal vi have et kunstakademi? Brug pengene på noget fornuftigt. Vi skal have et booty-akademi. Så skal alle børn og unge lære at have den forsvedigste booty. Hvorfor fanden skal unge mennesker uddannes i at male med oliefarver? Lær dem nu noget, de kan bruge til noget. Lær dem at lægge make-up med masser af ultrashine og lipgloss, som sender signalet. Jeg giver blæs, hvis du giver whiskybøf på Jensens. Du står så her sammen med en, der ved utrolig meget om kunst. Hvad er dit navn? Jeg hedder Michael Martin Juhlholm. Goddag, Nick. Hvad er det for noget? Det er et tv-studie. Du kan se, der er et kamera der, og lige om lidt, der skal jeg på igen. Og nu kører der et indslag. Der kører et indslag dernede. Kan du fatte det, Brian Mikkelsen, din herres pedalske wanker? Giv nu Crystal nogle slanter, så skal I få kunst, mand. Crystal er rektor, sådan er. Hun er så fræk. Hun var min elev. Min umulige, rapkæftede, gudesmukke elev. Rebellen. Du holder for et lyskryds, der er rødt. Over gaden går en gammel dame med et gangstativ. Hvad vil du gøre? Tryk speederen i bund, mand. Crystal. Prøv nu at høre her, stalkerne, ikke? Du skal kalde mig Crystal, mand. Crystal. Selvfølgelig, Crystal. Og skriv så med dig, mand. Ja, det er godt. Måske skulle I lige gå ud og få snakket sammen om de ting, der jeg skal faktisk på lige nu. Hold din kæft! Og vi er tilbage fra indslag om 5, 4, 3, 2. Vi er tilbage fra indslag. Det var et fremragende indslag. Og jeg har i mellemtiden fået gæst her i studiet. Nick. H.O. Madsen. Kørelærer. Ja. Crystal. Vil du gifte dig med mig? Prøv at svare nej, mutanmoanker, mand. Du er så klam. Jeg kunne se, hvis du er sådan en lækker en, ikke? Som Peter Assenfeldt med sit plastikopereret fedtrulleret af et fjæs. Men det er du ikke, mand. Du har ikke nogen penge. Ergo, du får ikke noget fjarpe, vel? Crystal! Interessant. Crystal! Altså, prøv at høre, stalkerne ikke. Jeg ørler snart direkte ind i krydderen, mand. Har du en anden? Jeg har masser, mand. Blandt andet en total hotstuff-fyr. Hvem er det? Er det hestedrengen? Ja, helt klart. Selvfølgelig vil jeg give Bo noget fjarpe, mand. Du har ødelagt mit liv for sidste gang, hestedreng. Hestedrengen må findes. Hestedrengen må lide. Hestedrengen må føle mere smerte, end man overhovedet kan forestille sig.
Hestedrengen. Godt nok, den her mælkekasse, den tror jeg alligevel, jeg gemmer, hvis jeg får brug for den. Ja. Det kunne godt være, at jeg går hen og investerer i en knallert på et tidspunkt. Hestedrengen. Min jakke, den kunne vi ikke beholde. Nej, den skal næren have. Alles finito, Dragan. Wiedersehen. Her kommer hestedrengen. Hestedreng. Wiedersehen, Draco. Alles in Ordnung. Hestedreng. Hvor er du henne, hestedreng? God tur til Afghanistan. Stop! Ja, vi er lige sgu glade dernede, hva'? Ja, det er rart at give dem noget, de kan bruge dernede. Ja, det er ellers en fin jagt, du har fået den der. Endnu en gang en oplevelse, som satte sig spor i hele den danske folkesjæl. Tak for denne gang. Super duper. Uha. Hej Astrid, det er så mig igen, der ringer. Og igen vil jeg gerne lov at sige, at jeg lover dig alt muligt. Lykke og kærlighed og ekstase og det der sex også. Okay, Christel, jeg giver mig. Jeg har nu ringet til Astrid tusindvis af gange og lagt, jeg ved ikke hvor mange beskeder. Hun ringer ikke tilbage. Det virker som om min metode fungerer ikke helt. Så jeg er nu åben, jeg er modtagelig. Jeg vil gerne have, at du underviser mig i det der dirty talk. Okay, så går vi i gang. Crystal er nu officielt Wulles overlærerinde. Rimelig kinky, hva'? Kom så. Stil dig herovre. Okay. Du skal tale dirty talk, ikke? Kællingerne elsker det, mand. Okay, ja. Du skal være herrenasty. Jamen, jeg er parat til at blive herrenasty. Hvad så, fars luder? Hvad så? Det er så allerede her, din pik, den er faldet af, mand. Det skal være ordentligt, ikke? Med følelse i. Hvad så, fars luder? Hvad så, far sluder? Vil du ned og gå for melboller? Vil du ned og gå for melboller? Sut rouladen, så leverer jeg limonaden. Slug min pølse, bitch. Og så skal du rave hende galore på røven. Det bliver du nødt til. Så siger du dem alle sammen, nu er jeg Astrid. Altså, det skal være ordentligt, Wulle. Ja, jeg kommer over. Er det en god vinkel? Ja, fint. Kom nu. Okay. Hej Astrid. Hej Gabo. Hej, du er hjemme igen. Så Michael, han har været helt fra den hele dagen. Han har slet ikke været sig selv, efter du er taget væk. Nej, men nu er jeg som nyforelsket, Gabo. Han har lagt så mange beskeder på min telefon. Det er så sødt. Hvad så, far sluder? Vil du ned og gå for melboller? Ja. Slug min pølse, bitch. Sut rouladen, så leverer jeg limonaden. Præcis, mand. Var det meget godt? Så bare sådan lidt mere dans. Okay, men så var det meget godt, ikke? Ja, hun bliver vild med det, mand. Hej Astrid, det er igen mig, der lægger en besked. Sut rouladen, så leverer jeg limonaden. Ja, ring til mig, det var mig, Fnubidu. Jeg forstår det ikke, Christian. Nu har jeg ringet 12 gange. Er du sikker på, at det virker? Jeg synes, du gør det godt, Wulf. Hvis jeg var Astrid, så ville jeg drikke alt limonaden.